dernede. Det er forfølgelsesløb, det her. Willems og Vaugondi i jagten på at snyde alle. Snyde sprinterne, snyde CSC og snyde Cancellara. Ej, de får kæmpet sig tilbage, Ogier også. Men nej, hvor må der være langt for de her fire. 2,2 kilometer. Ja, men jeg tror, de holder nu. To kilometer. Det er godt cykelløb, det her. Det var længe om at blive godt cykelløb, men det er det nu. Det er rigtig godt cykelløb. De må ikke stoppe. De må simpelthen ikke stoppe. Så er de samlet igen. Og nu er de lige på balancepunktet hernede. Om de bliver ved med at tro på det. Der er stadig næsten 20 sekunder. Kører han igen, Willems. Nyt angreb, og igen er det Vaugondi, der forsøger at lukke hullet. Det er utroligt, at han kan være så stærk, Vaugondi. 230 kilometer foran. Finalen begynder her. Det første er 90 grader svingende. Ja, ikke kigge så meget bagud nu. Er det bare afsted. Ja, nu går der en lille smule taktik i den. Ja, det har de altså ikke tid til. Kigger sig alle sammen tilbage. Ladagnou har svært med bare at hænge på dernede. Er fuldstændig slidt. Nå, Ogier ved at blive ramt af en tilskuer. Ind på pavéerne, og de kommer hurtigt dernede nu. Ind på slotspladsen foran slottet i Compiègne, der hvor Paris-Roubaix starter. Brosten i Tour de France. Det går for langsomt, det her. Sidste kilometer. Det går for langsomt. I udbruddet. Og der sad Bonen fremme. Sprinterne Freja her. For langt tilbage. Lad os få et nyt billede på afstanden. Ja. Det er svært. De når at hente dem. Det er svært at vurdere det her. Ja, de henter dem. Nu er de gået i stå foran, og så går vi i sort og i lyst igen. De er gået i stå foran. De tror ikke på det mere. Willems måske. Ja, Willems prøver stadigvæk på det. Cancellara kører. Cancellara har forladt feltet. Kører alene op. Fabian Cancellara for at forsvare sin gule trøje. Skal han op af bonussekunder, den store schweizer. Den gule trøje angriber fra feltet. Og så er hullet lukket. De tror ikke på det længere foran. Slut. Cancellara fortsætter udenom. Skal han vinde etappen 500 meter for Fabian Cancellara. Det er helt uhørt, det han er i gang med her. Den gule trøje på en flad etape. 3. etape i Tour de France. Sørger selv for at gøre det færdigt. Det er verdensklasse. Det er fuldstændig verdensklasse. Ladagnou er ved at lukke hullet. Sidste power for Cancellara. Op at stå, og han har poweren, det ved vi. Så er McEwen ved at blive væltet. Bonen kommer til venstre. Bonen til venstre. Napolitano fra Lampre. Cancellara vinder. Hvor er det fantastisk. Sejr til CSC. Sejr til Cancellara. Klasse at gøre det her i gult. Tak skal du have. Han skal ikke have meget pavé, hva'? Før han kører fra dem. Det er ikke engang løgn. Han kørte på brostenene igen. Han kørte Paris-Roubaix modsat her. Ej, hvor er det stærkt. Sabel kæmper desperat for at komme op. Napolitano. Bonen i grønt. Stakkels Bonen og McEwen, de kommer aldrig i nærheden af denne her store, muskuløse tempomaskine fra Schweiz. Ja, han er for vild, altså. Han er helt for vild. Så har CSC 2 etapesejre. Og vi er nået til 3. etape i Tour de France. Så kan man ikke forlange så forfærdeligt meget mere. Og Sabel havde ellers vundet den spurt der. Så det bliver Sabel 2, Bonen 3 og Napolitano 4. Så er der en Forster, Honda. Ja, det forstår jeg godt. Den der, den holder. Så bliver han ledsaget af Brian Nygaard, CSC's pressechef, tilbage til målstregen her ind bag ved scenen, ind bag ved podiet. Det er en tur, han kender.
bedre end de fleste. Ja, han er altså selv Cancellara har altså syre i benene der. Ej, hvor han altså tager en vis del af det nederste af ryggen på dem alle sammen. Han var under angreb, han var under hård beskydning og trussel specielt fra Vogondi. Og så tog han lige sagen i egen hånd. Det skal jeg da lige love for. Det er altså et stort nummer, han laver her. Det er sådan noget, vi ser meget sjældent efterhånden. Og en gul hyldest i luften over Compiègne her til Cancellara. Vinder foran Sabel, Napolitano. Bonen, Robert Hunter fra Barloworld. For a long time, it looked pretty easy, the stage. We had two riders out there, and we knew every time we want, we can bring them back easily. Then towards the finish, they get joined by two other riders, and then apparently they really picked up the pace. And so the sprinter teams, plus us, we started working really hard in the peloton. And then, yeah, Fabian, he just knew all this from his experience from Paris-Roubaix. So he knew exactly every single corner. And then, yeah, he just said, okay, I just took my chance and go for it. And you know, the worst thing that can happen to me is they catch me, but if they don't catch me, I win. And, you know, it was a fantastic win today. Det var, man må sige, vi var lidt overrasket, fordi et eller andet sted på et tidspunkt, der var vi jo næsten bange for at have tabt førertrøjen, ikke? Ja. Er det dig, der siger til Cancellara, at han bare skal angribe? Ja, det er at man skulle prøve at holde sig foran i hvert fald, ikke også? Til sidst der, ikke? Fordi at det var, kunne virkelig, selvom de ikke blev hentet, de nok så det ikke ud til, de egentlig blev hentet, vel? Og så var det måske, altså selvom han ikke blev helt hentet, kunne han stadigvæk have trøjen, hvis han sidder helt foran. Ikke? På en dag, hvor du var klar til at opsøge heldet og lade andre hold arbejde for jer, sagde du til mig i morges, så får I endnu en etapesejr. Hvad betyder det for holdet? Jamen, dobbelt bonus. Det er stort, og tak så meget. Og Cancellara er øverst på podiet for anden gang i dette års Tour de France. Han må kende de her kyssepiger godt efterhånden. Ja, det er først for etappen her. Og så kommer en gul trøje bagefter. Han tror næsten ikke på det selv. Han ryster på hovedet. Der er lidt Terminator over ham, ikke? Nå, det er der altså. Når han rækker armene op, det er den gule. Det kan være, han siger til de her kyssepiger bagefter, I'll be back. I bedste Terminator-stil. Prøv at se her. Hvis det ikke er Terminator lookalike wannabe. Sikke en mand, som gør den gule trøje ære. Andet kan man ikke sige. 35 sejre er han oppe på nu.